Ja, du skal lige fortælle mig, hvor meget det er. Fordi den sidste, vi indtog, det var til omkring 300.000, ikke? I det der sko. Ja, den er op til 2 millioner, ikke? Jeg tror, inde på Wikipedia står den til 1,5 million. Så vi er et stykke deroppe af. Vi er længere, vi er videre. Er I faktisk ikke skal være med? Altså. Jeg skal ikke være med. Okay. Nå, Fuck. Er vi klar? Jamen, den skal vel skylles og skæres ud. Jeg skal gøre lige her, så skal jeg lige ud. Sådan. Lægger vi væk fra bananen, ikke? Så. Hold kæft, hvor er det dumt det her. Nu skal jeg lige enden af her, ikke? Sådan. Kæft, det var dejligt at have dig som kollega. Så får du den der, ikke? Så tager jeg den her. Anskyld. Skal man vand først, eller? Så er det, jeg siger, tager du vand først? skål først. Ja. Jeg tager lige noget vand først. Tror du ikke, den vil ligesom ligge som en hende omkring min mavesæk nu, så... Hvordan fungerer det så dagen efter? Er der nogen, der nogensinde har sagt noget om det? Jeg tror ikke, jeg Hvorfor har du alle dine kærler der? Hvorfor er det ikke nede i? begge to, ikke? Skål. Husk at tykke det godt. Ellers er der sådan nogle eksplosioner nede i maven. Kan vi få lidt kommentarer? Ja, det er super. Jeg kan ikke smage på sådan en lille kerne, hvis jeg skal tage til den. Jeg har hørt, den er langsom, så jeg tror ikke, vi skal kæde os hurtigt. Er du kommet lige ude? Kom nu. Kom nu. Skal du mærke den nu, eller? Brænder også i halsen. Ja, det kan godt være, at jeg kan høre den. Ret stærkt nu. Ej, det er i munden, ikke? Altså, virkelig meget i munden. Hvor tykke kommer den her side, det er mest af mig følelse med. Og jeg tykker den i hele munden. Ej, den er ret giftig. Ja, det er virkelig sindssygt, den her. Hold da kæft, mand. Hold hvorfor? Ej. Du sidder nemlig i kagen. Er det så kagen på? Ja. Det er sådan, at man kan mærke ens muskelfiber, sådan trækker den sammen. Ej, den er sindssyg. Har det everything? I still some left if you want to? Hold da kæft, mand. Skal vi åbne Ej, puha. Jamen, det er okay, det er okay. Jeg tror faktisk, det er sådan lidt. Ej, det er ikke okay. Det er den lapper, er okay det her. Jeg tror, det var godt, at de tog lidt med. Nej. Det er ikke inden for tidsgrænsen. Hvad? Hvad er tidsgrænsen? 5 minutter, ikke? Er der 5 minutter? Hvad så? Ej, det er fandme ikke så rart, det her. Ja, det er det. Jeg tror, jeg er mere mand end dig i dag. Det kan godt være, at jeg ruller Er sig det? fast. Jeg kan mærke den i selvet, man. Det er helt vildt. Jeg sveder, men det er ikke så... Ej, det er frygteligt, det her. Hold da kæft. Man føler som ens tænder sidder løs. Hold da kæft, det er det. Men det er også den værste i verden, den her. Puha. Ej, det er ikke seriøst. Det er sindssygt, det her. Kom med, dine tænder, de sådan begynder at løfte dig. Ej. Sidder hen under tandklæder. Ej, det Hvor bobler, mand. Ej, det er smertefuldt. Vi er rigtig mænd, tak. På en eller anden Du må godt slå for det nu. Tak for det.